Ja, her kan jeg så se, at vi har sådan en ordentlig stor en her. Jeg har lige husket det, fordi man ved jo ikke lige helt, hvad godt den springer og sådan noget. Så. Men vi lover ikke noget. For jeg ved ikke lige, hvor godt den springer sådan. Det var for tyndstikkerne. Det kan godt være, at den siger bum bum bum. Men det er ikke mig, der har lavet den. Nej, det er mig. Hej! Ja, jeg har så ikke husket hjelmen, fordi han ikke er en torsk. Dernede med den. Nej, hernede. Prøv at se her. Nej, lige her. Nej, det er ikke så godt der. Hvorfor ikke? Det er bedre hernede. Prøv at se sådan der. Så den lige der. Okay, vi løber den der vej. Hen til cyklerne, ikke? Okay. Vent lige, jeg skal lige løbe væk først. Ja. Kom nu. Kan du få liv i den? Hold kæft, mand.